og velkommen til den her video, som bliver den første video i en serie af videoer, som jeg har tænkt mig at lave, som alle sammen hedder søndagsunderholdning. Fordi at jeg kommer til at lægge dem op om søndagen, og derfor kommer I til at se dem og være underholdt i de par minutter, de varer. Søndagsunderholdning. Jeg elsker at tale, og jeg er så heldig af en eller anden årsag, at der er nogle mennesker derude, altså jer, som faktisk gider at høre, hvad jeg siger. Which is pretty awesome, I would say. Så derfor bliver de her søndagsunderholdningsvideoer nogen, hvor jeg taler om forskellige ting og sager, emner. Måske hiver jeg nogle venner eller veninder eller gæster, andre YouTubere, min mor, God knows who, med en gang imellem for at spiffe det hele lidt op. Men ellers så bliver det altså bare mig, der sidder om søndagen og snakker lidt til jer om det ene eller det andet eller tredje. Jeg har aldrig været ude at rejse i 3 måneder. Jeg har været i Indonesien. Det vil sige, jeg har været på Bali, Lombok gang og på noget, der hedder Gili Tea Island. Og så har jeg været alle mulige steder i Thailand, fordelt ud på de her 3 måneder. Og det ved I måske allerede. Hvis ikke I gjorde det før, så ved I det så nu. Og jeg har lagt masser på Instagram, jeg har lagt lidt op på min blog, og det helt store spørgsmål er så nok nu: Johanne, har du ikke mega meget footage derfra, som du har tænkt dig at vise os? Hvornår vi kommer til måske at se det var? Kunne man måske tænke, eller det kunne være, der var nogen, som måske tænkte det. For eksempel. Og til det kan jeg så sige, at jo, jeg har en masse footage. Det skal jeg indrømme. Men jeg holder på det lidt endnu. Derfor så skal den her første gang søndagsunderholdning altså handle om min rejse eller rejse generelt. Og det er så her, jeg tager de sociale medier frem. Også selvom at det måske er lidt uhøfligt. Men 135 forskellige ting, som I godt kunne tænke jer at vide. Forhåbentlig går nogle af dem igen, så derfor så kan jeg ligesom tage flere fluer med et smæk. Eller hvad hedder det? Flere fluer med et smæk? Ej, det er vist bare 2 fluer med et smæk. Men, giv mig lige et øjeblik, så finder jeg lige de her spørgsmål. Altså, det vil sige, at vi behøver ikke give mig et øjeblik. Jeg klipper det bare sådan, så der ikke bliver noget øjeblik. Altså, det er ikke sådan, at I skal sidde og vente i et par minutter, der kommer pausemusik og sådan noget. Jeg klipper det bare, altså, så det skal I ikke tænke på. Ses lige om lidt. Noget, som der er rigtig mange, der spørger om, det er sådan noget med, hvordan forberedt I jer inden i rejse, der blandt andet hedder Hvide Sneaks. Så skriver, hvordan forberedt I jer inden afrejse, altså rent økonomisk og oplevelsesmæssigt. Det vi gjorde, det var, at vi købte vores billetter 14 dage inden vi tog afsted. Og så vidste vi, at vi ville være afsted i 2 måneder, og vi vidste, at vi ville være i Indonesien, Thailand-turen, som varede 1 måned. Det var faktisk først noget, vi købte, mens vi var nede i Indonesien, fordi vi kunne ligesom mærke, at vi var slet ikke klar til at forlade den der Southern Hemisphere endnu overhovedet. Vi blev studenter i sommer, og så havde vi faktisk altså hele halvdelen af 2014 til bare at arbejde, for vi tog afsted midt i januar og kom hjem midt i april. Eller hvad? Var det maj? Hvilke måneder har vi nu? Arbejdet. Anna, hun arbejdede på en tankstation, og hun var tjener, og så solgte hun falsk erhverv. Ved ikke, om jeg overhovedet sidder og sige de her ting om Anna. Det håber jeg, hun er okay med. Ej, det er hun okay med. Så det lavede hun. Og ja, jeg blokkede sådan set bare, og fik faktisk ikke rigtig sparet særlig meget sammen, andet end lige det, vi skulle bruge til at købe billetterne for. Vi endte med at give 7.000 for at komme til Bali, hvilket var lige overkanten. Så det var sådan set bare det, vi havde gjort. Og det er nok i omegnen af for 3 måneder, vil jeg sådan tro, at man skal, hvis man skal rejse som vi gjorde, hvor man ikke sådan sparer så meget, men alligevel sparer rigtig meget til sidst. Der kan man måske fordele det lidt mere jævnt på 3 måneder, i stedet for at have 2 måneder, hvor man bare er sådan, big spender, og så 1 måned, hvor man er mega broke. Et sted mellem 35.000 til 50.000, vil jeg forestille sig, at man skal have med. Og det er måske inklusive billetter, det her. Vil du helst være backpacker? Jeg endte faktisk med at købe en kuffert, da vi var dernede. Det var ikke fordi, jeg var træt af backpacker-livsstilen. Det var simpelthen fordi, min backpack gik i stykker. Så note er, at I skal måske ikke købe en billig backpack på Den Blå Avis. Som jeg ikke gjorde. Jeg bøvsede lige der. Det var der ikke nogen, der opdagede. Var det det? Det var det nok nu, hvor jeg sagde det. Nå. Øvbøv. Jeg vil helst være backpacker. Jeg synes, det er en sjov måde at rejse på. Jeg synes, det er lidt sådan ærgerligt at bruge tiden på at bo på super dyre hoteller, når man er ung og rejser rundt i Asien. Hvis man tager til, hvad ved jeg, 14 dages ferie et eller andet sted hen, så kan jeg godt forstå, at man ikke gider at gøre det backpacker-style, fordi så vil man ligesom have tid til bare at nyde det. Hele pris at betale for accommodation, som man fik, når man boede på de her backpacker-hostels og guesthouses osv., som gjorde, at man havde flere penge til oplevelser og ting og sager, og i sidste ende, når man rejser, som vi gør, så mener jeg, at det er oplevelserne, der er det,
vigtigste og det mest væsentlige. Så bliver der spurgt her, om vi blev vaccineret for at undgå sygdomme, og blev vi syge af noget. Ups. Jeg fik satans mange vacciner, inden vi tog afsted, for jeg har aldrig fået noget før. Jeg tror, jeg fik 4 eller sådan noget. Jeg fik mod japansk hjernehindebetændelse, jeg fik tyfus, jeg fik hepatitis A og hepatitis B. Og så skulle jeg måske have haft en stivkrampe ekstra. Hvis man ikke har den, så skal man i hvert fald have en stivkrampe også, hvis man skal til Indonesien, og det er det samme for Thailand. Så det er altså 5 vacciner, og de er pisse dyre, og man skal også have dem flere gange. Men faktisk så fik jeg kun én af hver vaccine, fordi at, altså jeg tog til lægen en uge, at vi skulle afsted, fordi vi ikke lige havde sådan planlagt ting så godt. Jeg blev ikke syg af noget overhovedet. Jeg fik ikke noget madforgiftning eller noget i den retning. Jeg fik de der bedbugs, som er et skrækkeligt lille gespenst, som bor i din seng og bider dig over det hele, hvis du er rigtig uheldig. Og det var jeg. Så jeg var ophævet, som hvis man googler en eller anden farlig sygdom og ser billedresultaterne og siger, hvad er det for noget? Eller sådan noget i den retning, siger man måske. Det var sådan, jeg så ud. Og det var rigtig ubehageligt, kan jeg godt fortælle jer. Der var lige så mange, hår, som jeg har på armen, lige så mange stik var der. Og jeg har ret mange hår på armen. Og det var ligesom myggestik, bare lidt større, og så var de helt vildt hævet. Og jeg var til lægen og fik allergiske reaktioner på de der stik, jeg havde fået så mange af. Ren helvede. Det var sådan set den eneste sygdom, jeg fik. Kan du snakke lidt af deres sprog? Du må meget gerne prøve. Jeg kan ikke snakke deres sprog overhovedet. Men jeg kan sige terima kasih, som betyder tak på indonesisk. Og tak på thailandsk. Kom kar. Er det. Det er tak på thailandsk. Og så var der noget med, vi lærte på et tidspunkt at bestille dua neskopi susu. Tror jeg nok, det var sådan noget i den retning. Det er 2 kopper næstkaffe med mælk. Det er en meget, meget forsimplet version, men det er på indonesisk. Og vi lærte et par forskellige sådan phrases, men det er umanerligt svært indonesisk. Men i Indonesien har de det mindste almindelige bogstaver, eller almindelige, i forhold til os vesterlændinge. I Thailand har de jo deres eget alfabet. Hvad har du glemt, mistet eller ødelagt på turen? Ikke så meget glemt ting. Ikke hvad jeg har opdaget endnu, i hvert fald. Men jeg har efterladt mange ting på forskellige hotelværelser. Jeg har blandt andet efterladt hærværk af Tom Christensen på et hotelværelse i Kuta. Jeg har efterladt en masse tøj på mange forskellige hotelværelser. Men faktisk, det er noget, jeg har valgt at gøre, så jeg har lagt i en stak og været sådan her, gør et eller andet med det. Jeg ved ikke, om det mest er, om det er egoistisk, eller om det er storsindet at gøre den slags. Men jeg gad ikke at slæbe på det. Ødelagt mit kamera, det vil sige, jeg har ikke ødelagt det, men det er gået i stykker. Jeg har ødelagt min MacBook Pro. Igen, det vil sige, jeg har ikke ødelagt den, men den er gået i stykker på grund af luftfugtigheden. Og det skete allerede den første uge. Så det var pænt kritisk. Har du ændret dig? Har det ændret dig bemærkelsesværdigt? Hvis ja, hvordan har du så ændret? Og jeg ved ikke, om det har ændret mig bemærkelsesværdigt. Jeg oplevede for eksempel også dernede, fordi vi havde festet en del, at jeg faktisk pludselig virkelig slet ikke havde lyst til alkohol. Og hvis man kender mig, så ved man, at det er ikke lige sådan, det plejer at være. Og jeg skal da også love for, at jeg har drukket tonsvis af vin lige siden jeg kom hjem. Fordi det har man faktisk ikke særlig meget af dernede. God vin. For pokker da, hvor jeg havde savnet en god yellowtail, som egentlig er museerende vin på et sted. Der er ikke nogen, der rigtig kan lide rød vin, altså for fanden. Det eneste, man får, det er en bitter smag i munden og blå tænder. Så er det sagt. Der skal meget mere til, før jeg bliver hyldet ud af den herhjemme nu, efter at vi har været dernede. For jeg har fundet mig selv i så mange akavede sociale situationer, eller bare fucked up situationer, hvor jeg har været nødt til at håndtere ting, for det er sådan, der er bare ikke nogen, der kommer og hjælper dig, når du er hævet med bedbox og har en allergisk reaktion og skal rykke ud, og det er 30 grader. Så er det bare med at tage din backpack på, mand, og så kravle ned ad den der mega varme, trafikerede vej med tuk-tuks alle vejene, og få det gjort. Så jeg tror, på den måde har det gjort mig lidt stærkere, at der skal lidt mindre til, eller mere til, før jeg bliver rystet. Og jeg tror, jeg håndterer akavede situationer bedre. Jeg har simpelthen lært bare at embrace det lidt mere gange, hvor Anna, hun lige har gået 10 meter ned ad stranden for sig selv, og så kom tilbage med 2 latterlige fyre. Og så har man så siddet der og været sådan, okay så, nå, I skal være her sammen med os lige nu, på det her tidspunkt, hvor jeg ikke har lyst til at tale mere. Spændende. Og så var jeg bare nødt til at embrace det. Og jeg tror, at det er noget, jeg har taget med mig hjem. Var der godt mad? Der var godt mad. Der var god mad.
Der var masser af lækker mad i både Thailand og Indonesien. De havde nogle pisse gode thai-retter. Jeg elsker thai-mad. Og i Thailand var mad suverænt billigt. Sådan en green curry der, eller en pad thai, eller et eller andet. Det var bare... Det thailandske køkken, det var lige mig. Det var lidt fishy underligt. Man vidste ikke helt, hvad man spiste hele tiden. Men det smagte godt, og så var man sådan, okay, I'll just go with it. Og så håbede man på ikke at få en eller anden form for ubehagelig mavesyge bagefter. Beskriv turen med 3 ord. Den er svær, sådan en. Sige vild, fordi det var bare så vildt det hele. Det var vildt smukt, det var vildt flot, det var vildt skræmmende, det var vildt fascinerende, lærerigt, alle mulige ting. Så i hvert fald vildt. Varmt. Det var rigtig, rigtig varmt. Og det var fedt, at det var så varmt. Men det var også ret vildt, at man faktisk til sidst kunne være sådan, fuck, jeg savner bare vinter. Eller ikke vinter, men sådan, jeg savner bare at kunne tage en langærmet trøje på, uden at jeg sådan gennembløder den med sved på 1,5 minut. Smukt. Det var så smukt. Altså, mine øjne har aldrig været mere tilfredsstillet, end de var, mens jeg kørte rundt bag på scooter dernede. Fordi det var ikke mig, der kørte. Jeg har en hat til alt sådan noget. Så det var Anna, der tog sig af den pæk. Bare det der med at sidde og bare suge alting til sig med øjnene, fordi det var så flot alle steder. Især i Thailand. Alting i pastelfarver og flotte, altså, bygninger og smukke altså, skulpturer og ofringer og azurblåt vand og hvide sandstrande og mega grønne palmer og bare... Altså, ens øjne, de er bare sådan, de lapper de i sig. Det er altså, simpelthen så smukt. Så vildt varmt og smukt. Det er nok de 3 ord, som jeg vil bruge til at beskrive den her tur med. Og på mit ur, som jeg har heroppe på kameraet, der står der 25 minutter og 44 sekunder. Jeg har klippet det ned, for fanden. Det bliver klippet for helvede. Der er slet ikke så meget, altså. Bare rolig. Så jeg tror, at det bliver med vildt varmt og smukt, at jeg slutter den her... episode af søndagsunderholdning, og jeg håber, at det var spændende for jer. Jeg håber i hvert fald, at det var svar på nogle af de spørgsmål, som I havde. Og så ses vi igen forhåbentlig inden på søndag, men ellers i hvert fald på søndag. Fordi det kommer til at blive hver søndag, for nu er jeg indtil jeg ikke lige sådan rigtig gider mere, at jeg kommer til at lave søndagsunderholdning til jer. Så skriv endelig hernedenunder, eller på Instagram, Facebook, e-mails, alt hvad I kan komme til, hvad I gerne vil have, jeg skal snakke om næste gang. Det kunne være rigtig fedt, hvis I skrev, for ellers så sidder jeg næste gang og sådan, nå, hvad fuck skal jeg så lige finde på? Og så kan det være, at lave noget, der er kedeligt eller noget, som I slet ikke gider høre. Og det vil ikke være så fedt, så I ved. Kom med nogle emner. Godt, vi ses. Ha' det godt.